Hej folkens, lidt andet view end normalt. Vi prøver lige sådan at flytte lidt rundt på det hele herinde i lejligheden, og så har vi flyttet bordet lidt anderledes. Så ja, der er lidt mere spændende baggrund, I guess. Det er lidt andet end bare en hvid væg. Men det skal det ikke handle om det her. Det skal handle om noget, jeg har prøvet at købe på Amazon på et tidspunkt, fordi jeg købte nogle ting på Amazon, og der havde jeg... Så sidder man, når du først har... Det er jo mega dyrt derinde med fragt, og der har jeg længe kigget på en vis ting. Og det er, at når du skal tage noget og optage noget meget tæt på, det kaldes makrofotografering eller whatever. Og ja, der er der lidt sådan nogle muligheder til det. Jamen, en af de store muligheder, det er, hvis du bruger et spejlerflex, jamen det er, at du kan skaffe dig en linse, der decideret er lavet, eller et objektiv hedder det, der decideret er lavet til makrofotografering. Og de er pisse dyre. Det er nok, der skal du i hvert fald af hurtigt med et par tusind for et godt stykke. Og så er der også mulighed med extension tubes, men problemet er, at det skal ikke handle om det her spejlerflexkamera, for det er ikke det, som der er det, jeg har købt det her til. Det, som jeg vil bruge til, det er mit videokamera. Hvorfor vil jeg gerne have det? Jamen det er fordi, jeg vil rigtig gerne kunne optage tættere på, end jeg kan lige nu. Der er jo en bestemt længde, som du kan fokusere ind på, og ja... Når du begynder at komme for langt ind, jamen, så kan kameraet simpelthen ikke fokusere ind længere. Så hvad havde jeg prøvet at købe? Det er noget, jeg ikke har kigget på Amazon. Jeg tænkte, det kunne være meget sjovt at prøve at købe til det her. Og ja, det er sådan en rigtig, rigtig billig ting. Men det var en af de der ting, der, hvor man bare har den der, ja, det koster noget lige så meget som fragten. Men nu havde jeg alligevel fragten betalt med nogle andre ting. Så tænkte jeg, ja, jeg prøver at købe sådan et her sæt her. Men hvad er det her for et sæt? Jamen det er et sæt af makrofiltre, hedder det. Og hvad gør sådan en af de her filtre? Jamen det er sådan nogle små, fine filtre, du skruer ind på dit kamera. Og ja, hvad gør de her? Jamen, hvad det her egentlig er, det er faktisk bare små forstørrelsesglas. Så det gør bare, at du kommer lidt tættere på, at du egentlig zoomer mere ind. Og det gør, at du så skulle have mulighed for at kunne fokusere tættere på, end du kan normalt. Hvilket vil sige, at du har mulighed for at kunne zoome endnu længere ind i for eksempel, jeg har taget nogle ting, der kunne være lidt sjovere at zoome ind på, for eksempel en peberfrugt eller en klud. Og det skulle gøre, at vi kan zoome endnu tættere på end normalt, og på den måde få flere detaljer med at komme tættere på. Så det kunne være rigtig spændende. Det er det, som der ligesom er ideen med det. Det kan sige sådan et sæt her, ikke? Et sæt med sådan 10 sådan OK kvalitets. Makrolinser koster altså omkring 10 pund. Så det er derfor, at jeg ligesom har prøvet at købe det, fordi det er ikke særlig dyrt. Det er den der, lad os prøve det for sjov størrelse. Og nu er der også en anden ting, jeg skal huske. Med det her kamera her, der er et spejlerflex, så der tager vi bare objektivet af, der kan vi skifte det. Men på mit videokamera, der er det altså et videokamera, så der er altså ikke mulighed for at fjerne objektivet på det. Så der har vi altså kun mulighed for at skrue noget på foran. Så på den måde, der er det så den eneste løsning rigtigt til det. Så vil det være, lad os prøve at se, hvor meget de her filter de gør. Vi skal lige sige, at vi har 4 i den her. Og vi har en plus 1, den skulle, ja, jeg ved ikke rigtigt, hvad meget sådan en zoomer ind. Men den hedder plus 1, så har vi en plus 2, plus 4 og plus 10. Og skal vi se, hvor godt at de her filtre her, de fungerer til at sørge for, at vi kan zoome tættere på. Så ja, lad os se. Det er det uden nogen af filterne på. Så lad os prøve at se, hvor tæt vi kan zoome ind på den her, eller hvor mange detaljer vi kan få med på den lille fine klud her. Så hvis vi prøver at zoome ind på den, så prøver vi at stoppe, indtil at vi ikke længere kan fokusere. Se, der kunne vi fokusere på den. Det er nok det bedste, vi kan gøre her på kluden. Lad os lige prøve at lægge vores lille fine frugt der. Lægger den lige sådan her i stedet for. Og der kan vi se, at det er det tætteste, vi kan komme på uden de her filtre. Så tæt vi kommer på er cirka til, at den her peberfrugt her, den fylder hele billedet. Så lad os prøve at skrue plus 1'eren på, og så ser vi, om vi kan komme tættere på end det her. Bare lige for at vise, det her, det er, hvor jeg har taget filteret af. Nu prøver jeg bare at lægge filteret ind foran. Prøv at se. Det, at jeg tilføjer den, gør, at den kan fokusere. Fjerner jeg det, og der forsvinder fokus. Så den er plus 1 og gør virkelig noget af en forskel på det.
Så har vi plus 2 filteret. Jeg ved ikke, hvor meget tættere på vi kom, men vi er i hvert fald rimelig tætte på. Og jeg kan se min finger. Åh, nu fylder mit finger fylder hele billedet nu. Og som I kan se, kameraet kan faktisk fokusere på det. Og kvalitetsmæssigt, altså på selve skærmen på kameraet, der synes jeg ikke, jeg ser meget forskel. Så det ligner virkelig, at med allerede plus 2 filteret er vi så tæt på nu, så vi sidder og kigger på størrelsen af min finger. Og vi kan faktisk fokusere på det. Så det ser virkelig ud til at virke der. Skal vi prøve at gå op til 4'eren? Jeg tror, det er det, sådan, hvornår at vi begynder at nå der, hvor det ikke kan betale sig at gå højere op efter til 10'eren. Med 4'eren, der begynder vi desværre end ud i det her problem her. Vi kan se, at jeg kan ikke længere få den til at fokusere ordentligt. Så det ligner lidt, at ja, med plus 4'eren, der skal jeg tættere på med kameraet. Det skal siges, at lige nu, der står kameraet her, så der er sådan cirka, hvad kan man sige, en halv meter mellem kameraet og det, jeg prøver at zoome ind på. Så med plus 2'eren, der kunne vi komme mega tæt på. Men med plus 4'eren, der kan vi altså ikke længere komme så tæt på. Der skal vi tæt på noget, der er tæt på kameraet fysisk. Så skal vi begynde at fysisk stille kameraet tættere på, for at kunne zoome mere ind. Jeg kan lige prøve at flytte kameraet lidt ned her. Sådan her. Sådan her. Så prøver vi lige at dreje den op her, og så prøver vi at se, om det her det hjælper. Hvor tæt er vi inde på nu? Wow, endnu større end min finger. Så nu kan vi godt se, at ja, hvis vi sætter kameraet tættere på, så kan vi få endnu flere detaljer, og det ser altså ikke tosset ud. Vi prøver med kluden her. Så kan vi altså se de individuelle små fibre nu. Så wow, vi er godt nok kommet tæt på med de her. Så ja, skal vi gå op til 10'eren og prøve at se, om vi kommer endnu tættere på. Så har vi 10'eren. Lad os prøve at se, hvor tæt vi kan komme på her. Og noget siger mig, at vi skal have kameraet endnu tættere på, for at kunne gøre det. Lad os prøve at se her. Ja, vi skal have kameraet helt tæt på. Så 10'eren, ja, du kan godt nok komme tæt på, men det er upraktisk. Og problemet med 10'eren her, jeg kan også bare se, at jeg er zoomet helt ud nu, så vi er godt nok tæt på. Problemet med 10'eren også er, jeg ved ikke, om man kan se det, men den er meget rundet, så jeg har ideen, den også kan distort billedet en lille smule. Jeg kan lige prøve at se om bordet her. Ja, I kan se. Prøv at se på bordet her. Bordet her, det bliver afrundet. Og det er på grund af, at linsen, den simpelthen er så afrundet, at den ligesom bøjer billedet. Så 10'eren, den er altså over, hvad der er sådan, hvad kan man sige, praktisk for det her. Så hvis vi lige prøver at fjerne den her, så kan vi se. Whoop. Der kan vi også godt prøve at se, hvor meget effekten egentlig er på det her. Når vi tilføjer den her, så kommer vi så meget ind. Så ja, det er små, fine forstørrelsesglas, det her. Og det er da egentlig også sjovt, hvor langt, hvor tæt på vi egentlig kunne komme, når man tænker på, hvad vi har givet for at kunne gøre det her. Jamen, det var mit lille kig på de her fine, små makrofiltre. Som man nok kunne se, vi kunne godt nok komme tæt på den her fine peberfrugt her. Vi kom ufattelig meget tættere på med filtrene. Så vi kan godt se, at det bedste af dem indtil videre, det som der ser ud til at give de bedste resultater, jamen det ser ud til, at det er plus 2'eren. Så jeg vil sige, hvis I sidder derude og tænker, sådan nogle her makrolinser her vil jeg gerne have. Jeg vil sige, at de her, de er ok kvalitet. De er selvfølgelig sådan, der er jo en vis ting, en vis drawback ved at sætte filter foran et kamera. Og det er nemlig også lige det, hvor man lige går ind på. Er det her den perfekte løsning? Nej, selvfølgelig ikke. Du vil ikke kunne slå, altså sådan et filter her kan ikke slå et rigtigt makroobjektiv, selvfølgelig det ikke. Men det er en rigtig, rigtig billig løsning til at komme endnu tættere på med dine eksisterende linser, fordi du kan bare skrue det på næste på din linse, og så, eller på dit objektiv, jeg hader det, det er sådan, jeg bytter altid rundt på de ord. Men du kan altid bare skrue det på, og ja, så har du en billig måde at komme tæt på, uden at skulle bruge flere tusind kroner. Ulemper dog ved det her er jo, at du sætter noget nyt glas foran din eksisterende objektiv, hvilket vil sige, at ja, kvaliteten af den her, den har en direkte indflydelse på, hvor godt billedet kommer til at se ud. Så hvis den her den er dårlig kvalitet, så kommer det til at få dårlig indflydelse over resten af dine ting. Så du skal tænke på, du skal også sørge for, at det er en ordentlig kvalitet, det her
den her linse her, men du vil ikke kunne komme udenom, at den kommer altså til at gå ud over kvaliteten på en eller anden måde. Men i hvert fald, jeg kunne sige, hvis du skulle købe, hvis nu jeg sidder og tænker om at købe noget af de her close-up filtre, så vil jeg nok sige, at plus 2'eren nok er den, plus 2'eren og plus 4'eren nok er de mest brugbare af dem. Så der vil jeg nok anbefale, måske, at man nok prøver at købe lidt bedre kvalitetssæt end dem her. Det virker altså okay, men selvfølgelig, de er også lidt cheap. De koster 25 kroner stykket, dem her, så det er altså ikke dyre filtre, det her. Så ja, det virker altså meget smart, og og vi kan se, hvordan sådan en peberfrugt ser ud helt tæt på. Det virker meget sjovt. Så ja, folkens. Jeg tror bare, at jeg vil sige rigtig, rigtig mange tak for, at I så med. Og ja, see ya.